Stemningen er, som I kan høre, helt i top her i sportshallen i Qaqortoq, hvor vi er klar med endnu et direkte vælgermøde. Som endnu en gang er det jer vælgere, der helt bestemmer, hvad det er, I vil have kandidaternes holdning til. I seere derhjemme kan gå på vores Facebook-side på facebook.com/rinarsinek og stille jeres spørgsmål. Inden vi når til Facebook, har vi været en tur i Qaqortoq med vores kamera. Og inden vi slutter af med spørgsmål her fra salen, der på det tidspunkt vil sætte dagsordenen. Velkommen til jer seere derhjemme, og velkommen til publikum her i salen. Og også velkommen til jer kandidater. Det er jo i høj grad jer, der er i centrum i aften med skarpe, præcise, konkrete svar på de spørgsmål, der nu engang kommer fra vælgerne. Er I klar? Godt. Så lad os kaste os ud i det. I har allerførst en kort præsentation, 1 minut per parti. Demokraterne lægger ud, så jeg vil give ordet til jer. Værsgo. Mit navn er Sascha Thorleifsen og er sygeplejerske. Jeg vil gerne byde de andre kandidater velkommen til denne debat. Demokraterne går til valg på vækst, uddannelse, velfærd og identitet. Heldigvis vedtog koalitionen i efterårets storskala-loven. Dermed er de lovmæssige rammer på plads. Vi kan nu begynde at give tilladelse til større miner. Hvis vi skal opnå bedre velfærd, er det vigtigt, at landet får større indtægter og arbejdspladser etableres. Demokraterne er fuldstændig klar. Der skal bygges en lufthavn i Qaqortoq. Flertallet i Finansudvalget bestående af Siumut, Atassut og Inuit Ataqatigiit ønskede yderligere undersøgelser. Der er undersøgt nok. Vi skal tage en beslutning. Demokraterne vil have lufthavnen i Qaqortoq. Det vil skabe en bedre trafikstruktur i hele Sydgrønland. Tak. Tak til Demokraterne, og så bliver det Attassuts tur. Værsgo til jer. Kære vælgere og alle jer, der er kommet her for at se kampen her mellem partierne. Jeg byder også jer alle sammen velkommen, og specielt også alle førstegangsvælgere. Vi vil gerne byde velkommen, og jeg håber på, at det bliver en livlig, men også en sober vælgermøde. Grønland har mere end nogensinde behov for samarbejde, i stedet for et modarbejde, som det desværre har været det sidste længere tid. Atassut er tilbage igen og lægger meget vægt på de liberale værdier, der giver plads til alle i Grønland. Atassut er åbne for minedrift, men ikke for enhver pris. Atassut er åbne for fjernelse af nultolerance, men ikke på bekostning af sundhed. Det bliver det sidste ord. Tak skal I have. Og så er det Siumuts tur. Værsgo til jer. Ja, tak. Mit navn er Ole Ahko Markusen. Jeg vil gerne starte med at sige til seerne, lyttere og alle I, der er forsamlet her i aften, hjertelig velkommen. Vi håber på en rigtig spændende debat, hvor vi selvfølgelig går ud fra, respekterer hinanden og de meninger, vi nu engang har, som er forskellige. Siumut stiller op for blandt andet arbejde for, at landet igen styres og udvikles med deltagelse fra alle i befolkningen. At udviklingen af landet som helhed igen tager afsæt i lige muligheder for alle, uanset hvor vi bor, hvor vi kommer fra. At den stigende centralisering slækkes, og at samfundets institutioner spredes så vidt muligt ud i det samfund, vi nu engang lever i. Det er bydende nødvendigt, at samfundet ledes med mennesket i centrum. Ikke mindst hvad angår forholdet med at give erhvervslivets vækstbetingelser, uanset placering i vores enorme kyststrækning. Tak skal I have. Det bliver det sidste ord. Tak til Siumut. Og så er det Inuit Ataqatigiits tur. Værsgo til jer. Kære vælgere, valget nærmer sig. For os ligner det et valg mellem populisme eller ansvarlighed. Inuit Ataqatigiit vælger ansvarlighed. Vores fremtid ser spændende ud.
Men der er også mange udfordringer. EA's mål er et socialt retfærdigt skattesystem. Det skal kunne betale sig at arbejde. Vi skal finde nye erhverv, der vi har brug for nye indtægtskælder. Folkeskolen skal styrkes, da det er fundamentet for et godt uddannet samfund. Vi har en plan for fremtiden. Vores fremtid. Vores ansvar. Tak til Inuit Ataqatigiit, og så er det Qaduserqatigiit Partiet. Værsgo til jer. Tak, og velkommen til vælgermødet 2013 Qaqortoq. Qaduserqatigiit er med i udviklingsarbejdet. Efter dannelsen af koalitionsaftalen i 2009 blev Qaduserqatigiit Partiets medbestemmelse mere synligt. Dermed gør vi direkte politisk indflydelse på udviklings i uddannelsen. Erhverv og samfundets økonomi vil sikre det grønlandske folks medbestemmelse over undergrunden. Trods enorme geografiske afstande i forhold til befolkningstallet blev overtagelsen accepteret internationalt, og vi gør et indflydelse på vigtige sager. God valg. Tak. Tak til Qaduserqatigiit Partiet. Tak til partierne. Således lidt klogere på jer hver især, så giver vi ordet til vælgerne. Første spørgsmål kommer fra Karl Peter Motzfeldt, som vi mødte, da vi var ude med kameraet i går. Her kommer, hvad han spurgte om. Vi har fået 2 nye helikopter, men når uvejret kommer, det aflyser, det kan forbedre trafikforhold. Vi er i Sydgrønland, så trafikforholdene kommer vi selvfølgelig ikke udenom. Fra den 1. januar blev S-61 helikopteren skrottet og afløst af den mindre og ikke så værstærke Bell 212. Aflysninger og forsinkelser har siden været dagligdag for befolkningen hernede i Sydgrønland, som føler sig dårligt behandlet. Det har fyldt meget i medierne. Jens B. Frederiksen, det er dit resortområde. Kan du forstå frustrationen her i Qaqortoq? Naturligvis kan jeg forstå frustrationerne over det. Det, som vi ikke har haft nogen indflydelse på, det er, at Greenland udfasede S-61'eren. Hvis man skal ind og købe nye og større helikoptere, så taler vi flere 100 millioner kroners klassen for nye helikoptere. Men det, som jeg rent faktisk er ked af, det er, at Naalakkersuisut, og på vegne af Naalakkersuisut, der fremsatte vi et forslag om, at man kom til at have 2 helikoptere her i Sydgrønland, men at man der ved siden af også fik bådsejlads, både med et større skib, der kan tage 60 passagerer, derudover også hurtiggående targaer. Og det var faktisk ret ærgerligt, at det ikke kom igennem, fordi det resultat, som man endte med, det var rent faktisk 2 helikoptere i stedet for. Demokraterne var det eneste parti, der rent faktisk stemte for Naalakkersuisuts forslag på det tidspunkt. Og jeg tror faktisk, vi har været inde og kigge lidt på det, alle de aflysninger, der var i januar, der var mange af dem, som var blevet til noget, hvis nu man har haft mulighed for at sejle derind. Da vi fløj hertil, der var der i hvert fald ikke is på vandet til Narsarsuaq. Tak for det. Siumut. Op mod rigtig mange afgange blev her i januar aflyst på grund af vejret. Kan vi være det bekendt? Jamen, altså nu har vi jo diskuteret den lufthavn i snart 20 år. I hvert fald så længe jeg kan huske tilbage. Problemstillingen er jo den, at man ikke har været i stand til at tage en beslutning fra Landstingets side. Og ofte er det jo fordi, at vi selv her i Sydgrønland i virkeligheden skændes om hvor vi skal have det her lufthavn. Men jeg synes, vi skal skære igennem nu og få den bygget. Og det, at vi skal vente til 2018 med at skulle flyve rundt med Bell 212'ere, som jo er virkeligheden. Det kan godt være, at der har været nogle andre alternativer, men det er den virkelighed, vi lever i dag. Det gør simpelthen, at det er uholdbart, og at vi ikke er sikre på, om vi overhovedet når dertil, hvor vi skal hen. Så det haster meget med at få infrastrukturen på plads i Sydgrønland. Til at man også satte både ind? Jamen, vi kan jo forlide os på både om vinteren. Det er umuligt, at der er en særlig mild vinter i år, men det er jo ikke nødvendigvis det samme næste år. Så hvad kan man sige? Råbet til Sydgrønland er, at de skal vente til 2018, før de kan forvente, at der kommer bedre trafikforhold. Er der slut enig i det? Ja, jeg vil lige forholde mig til spørgerens spørgsmål.
Til at starte med, hans spørgsmål har hentydning til, hvordan bliver flytrafikken i Sydgrønland. Er det Sødt går til valg på og vil fremskyde til finansloven, således at det står fra 2014, den for 15, som koalitionen har foreslået gennem finansloven. Plus, og vi skal også være åbne for, således hvis Grønland og Discoland kan ikke blive enige om, som Jens B. Frederiksen kom frem med, hvis det ikke kan blive enige om, så må vi også åbne for, at rundt omkring Grønland, der har nogle flyselskaber, der også måske kan tilbyde for den der trafiksystem her i Sydgrønland. Hvad siger IA til det her? Vi siger, at det allernemmeste, det er selvfølgelig at gå ud og love lufthavne til alle, til hver en tid. Også her, det vil give en enorm popularitet at råbe lufthavn i overmorgen. Men fra Inuit Ataqatigiits side er det vigtigt, at vi rent faktisk handler. Og det er også derfor i løbet af de sidste par år, at vi har skubbet på for, at der kommer et beslutningsgrundlag, så vi kan tage stilling til de store beslutninger, der skal til, når man poster 350 millioner ind i et erhvervsprojekt. Hvad er det for nogle beslutninger, det I mangler er for eksempel beslutninger som, hvad kommer billetterne til at koste for de enkelte borgere? Vi kan ikke bare tage beslutninger uden at vide præcis, hvad sådan nogle ting kommer til at betyde. Hvad skal der ske med Narsarsuaq? Hvordan er det med vores minedrift? Hvordan vil det støtte op under erhvervsstrukturen? Og derfor så er det jo ikke særlig lang tid siden, at Naalakkersuisut har lagt et oplæg op, hvor vi siger, ja, nu arbejder vi på de sidste ting til et beslutningsgrundlag, og det er der, vi kan træffe den rigtige beslutning. Og jeg vil bare sige, det kan godt være, at man har snakket om det her i 20 år, men vi har jo ikke været tættere på. Der er jo ikke nogen, der har sat sig ned og lavet et ordentligt beslutningsgrundlag. Det er det, vi gør nu. Hvad siger I? Er I med på en lufthavn om en 4 års tid, 4-5 år? Altså Qatusrati-partiet står for, at der skal anlægges en lufthavn her i Qaqortoq, og det skal der ikke herskes tvivl om, at vi støtter omkring planerne. Men vi skal også minde om, at hvorfor og hvornår trafikforholdene er blevet så dårlige. Også hvad angår Sydgrønland, Midtgrønland, Nordgrønland. I kan alle sammen huske, omkring 2005-6 stykker, der skærede landstinget dengang 95 millioner fra sygtransporten. Vi kan alle sammen huske gamle Disco, gamle Gunungwaq, hvor der sejles helt ned fra Nanuq, der ligger helt op til Upernavik. Der var der ingen problemer. I hvert fald ikke i større, end det er i dag. Og vi skal alle sammen være kloge på, hvilke erfaringer der er høstet i den tid. Og vi kan simpelthen ikke undvære her i Grønland i hvert fald at genetablere mere sygtransport, også til passagererne. Jeg tror, det var Siumut, der engang gik efter, var det en enstrenget trafikstruktur, jeg tror, forslaget er. Men det er anderledes nu. Der skal en lufthavn til. Er det der, I står? Ja, der skal bygges en lufthavn i Qaqortoq. Erhvervslivet. Forleden, der skulle vi bruge blomster. Men butikken, der sælger blomster, kunne ikke komme med blomster, så vi mangler friske råvarer, som kan komme hurtigt til Qaqortoq. På den, det går ud over borgerne, men det går også ud over erhvervslivet. Så på den måde skal vi have det problem løst. Måske midlertidigt, indtil vi får en lufthavn. Hvad siger I til, er der Suts forslag om at rykke det et år frem? Jamen altså, det undrer mig rigtig meget, de her ting, der kommer både fra Siumut og fra Atassut. Fordi det er ikke længere tid siden end den 20. december, der offentliggjorde et stort flertal af Finansudvalget, bestående af Atassut, Siumut og Inuit Ataqatigiit, en pressemeddelelse, hvor jeg rent faktisk blev punket for at ville fremme en lufthavn i Qaqortoq, fordi at vi skulle tage den tid, der skulle til. Der skulle laves en masse yderligere undersøgelser, der skulle laves en masse ting. Transportkommissionen har været inde og lave en masse ting. Der er lavet klimaundersøgelser. Vi er stort set klar. Vi kan træffe beslutningen nu, hvis vi vil. Og det mener jeg, at vi skal gøre. Vi skal afsætte penge til det her. Transportkommissionen siger klart, at det her det er en god idé. Det er samfundsøkonomisk, så er det rigtig godt, og det vil skabe en bedre trafikstruktur for hele Sydgrønland.
Hvad siger det ud til det? Har I skiftet holdning her på det seneste? Ja, vi har den holdning. Når først er taget en beslutning om at etablere en lufthavn, så er det simpelthen at få det gennemført så hurtigt som muligt. For hver dag, der går, det er et tab for samfundet her, også for den sags skyld for Tasiilaq, der har det samme problem med manglende lufthavn. Det koster for turisme og hele vejen igennem. Og vi har set, hvordan flyforholdene har været her i januar måned, så har jeg lyst til at sige, sådan har det faktisk været i Østgrønland igennem flere år. Og så kunne jeg godt tænke mig at høre, fordi der har været mange, der har siddet fast i 14 dage ude i bygderne og ikke kunne komme videre. Men dem fra Vestgrønland, også i Vestgrønland, vi har bare ikke hørt om de problemer. Men så jeg vil godt tænke mig at høre, har der overhovedet været nogen høring om erfaringerne med B212, som man har fra andre steder i Grønland, før man får det indført til Sydgrønland? Jeg vil godt tænke mig at høre jer. Indtil 2018 eller 19 eller til når de her undersøgelser ligger, så har vi jo i hvert fald i perioder en nærmest isoleret del af Grønland, som nærmest ikke er i kontakt med resten af landet. Hvad skal de gøre frem til der? Altså først vil jeg lige sige, at fra Inuit Ataqatigiits side, så har vi stor respekt for, når vi skal ud og finde 350 millioner. Det kan godt være, at demokraterne siger, at vi kan bare træffe beslutningen sådan her. Men sandheden er, at finansieringen er jo ikke på plads. Vi har jo ikke hele oplægget om, hvordan det her skal finansieres. Og det er jo også rigtigt, det der bliver fremhævet. Det er jo en trafikstruktur, som vi har i hele landet. Når vi laver store investeringer, så skal vi selvfølgelig have et fornuftigt beslutningsgrundlag. Og det kan godt være, at Transportkommissionen siger én ting, men der er jo også nogle ting, Transportkommissionen ikke har forholdt sig til. Og der er det bare, vi siger, hvis vi skal gå ud og love en lufthavn, så skal vi altså have tingene i orden. Vi skal vide, på hvilken baggrund vi tager beslutningerne. Jeg vil ikke være med til at gå ud og love en lufthavn, som måske bliver 3 gange dyrere i billetpris for borgerne. Vi bliver nødt til at lave de beregninger først. Og det er da nemt nok at stå og sige, ja, vi skal bare fremskynde det, og vi skal bare gøre det meget, meget hurtigere. Men sandheden er, at vi måske dem, der mest kommer til at realisere, at det her bliver til noget, hvis det skal lykkes at få et ordentligt beslutningsgrundlag. Så skal jeg lige høre dig, fordi det har alle sprunget lidt hurtigt over her. En hurtig kommentar til. En lufthavn i Qaqortoq betyder vel nærmest en lukning af Narsarsuaq. Gør det ikke? Er vi klar til at træffe den beslutning, eller hvad skal der ske med den bygd, hvis I står og lover en lufthavn her? Er det slut? Ja, vi har den holdning, vi har talt meget om det, og Narsarsuaq, som vi var også til billedmøde i går i Narsaq, der er kæmpe potentiale for en række andre aktiviteter i Narsarsuaq. Så I går efter, at den kan godt overleve på anden vis end helt sikkert. Med lufthavn? Det er vores helt klare holdning. Demokraterne? Det er meget vigtigt, at hvis der skal bygges en lufthavn her, at lufthavnen i Narsarsuaq, den bliver lukket. Så kan man bruge bygden til alle mulige andre ting. Man kan lave nogle helligstopsdage, man kan lave forskellige ting, som gør, at man kan finde nogle forskellige vækstmuligheder. Men det drejer sig om, det er altså at få skabt en trafikstruktur for hele Sydgrønland. Transportkommissionen går også ind og anbefalinger, at der bliver lavet en kortbane ned i Qaqortoq, eller ned i Nanortalik, og det betyder faktisk, at man kan udfase helikoptertransporten, som er rigtig, rigtig dyr. Det kan godt være, at vi brokker os over de her Bell 212'ere, men vi giver 25 millioner kroner om året i tilskud til dem. En kort kommentar fra Siumut. Altså fra Siumuts side, så er det ofte også en underlig debat, fordi hvis det virkelig er, at vi alle sammen mener, at vi ikke har råd til at forbinde os med veje, og det har vi ærligt talt ikke med den befolkningsgrundlag, vi har. Hvad er det så for nogle alternativer, vi har for at få opbygget et bare nogenlunde duelig infrastruktur? Fordi hvis ikke vi har en infrastruktur, så kan vi ikke få erhvervslivet op at stå. Og det kan vi mærke meget, meget tydeligt hernede. At vi har virkelig vanskeligt ved at begynde at få et hurtigere økonomi, fordi vi rent faktisk på mange måder er afskåret fra den resterende økonomi i Grønland og i resten af verden. Jamen, det er jo ikke enten eller. Men pointen er bare, at der hvor mennesker bor, der har vi brug for en infrastruktur. Og det er enormt vigtigt, at vi investerer i fremtiden for overhovedet at give vores børn, også i det her region, mulighed for at kunne udvikle erhverv i fremtiden. Hvad siger I af? Det siger, at det er lige præcis det beslutningsgrundlag,
beslutningsgrundlaget skal beskrive. Hvad skal der eventuelt ske med Narsarsuaq, hvis det er, skal det måske fortsætte som lufthavn? Hvis det så skal fortsætte som lufthavn, så bliver det dyrere, og så skal vi så indregne nogle andre ting. Det er jo netop det beslutningsgrundlag, vi venter på, så vi kan se, hvad betyder det at flytte 130 arbejdspladser? Hvordan kan vi regne med, at det giver en besparelse for Air Greenland, så servicekontrakten kan blive billigere? Alle de ting vil vi jo have i vores beslutningsgrundlag, og det beslutningsgrundlag skulle jo gerne være færdigt allerede i starten af 2013, det vil sige i første halvår. Så mens man snakker her, så laver vi arbejdet. I tror også på en, kan du huske til et partiet, Anton Frederiksen, I tror også på en forlængelse af Narsarsuaq, man kan finde nogle andre måder at få den til at fungere på? Helt sikkert. Netop fordi vi ved, at lukning og nedlæggelse af bygder og hvad der ellers er, har vi masser af erfaringer, hvordan og hvorledes de har givet konsekvenser for befolkningen. Og når der snakkes om nedlæggelse af Narsarsuaq, betyder de også nedlæggelse af 130 stillinger. Og vi ved, at det er et kæmpe problem her i Sydgrønland med at skaffe arbejdspladser. Men det er der så heller ikke nogen, der gør. Og I gør heller ikke. Vi skal ikke have lukket Narsarsuaq. Der er masser af andre gode potentialer, hvad angår turismen, og minedriften i fremtiden kan sagtens bruges. Det bliver sidste ord om det her i aften. Vi skal videre, der er andre gode emner på vej. Da vi var ude med kameraet i går, så mødte vi også Lars Peter Lynge. Her er hans spørgsmål til kandidaterne. Det er, hvor meget vi kan få ud af alle de der selskaber, der skal bryde minen forskellige steder. Det er omkring det der royalties-diskussion. Så vil jeg spørge Siumut for eksempel, at hvis vi nu, at selskabet giver penge på en anden måde, meget flere penge end royalties, skal vi så ikke gennemføre det? Et spørgsmål om royalties eller selskabsskat eller begge dele, umiddelbart stilet til Adasut, eller til Siumut, men I får det selvfølgelig alle sammen. Reglerne lige nu, som de er, det er en selskabsskat på 30% og en udbytteskat på 7%, et samlet government take på 37%, hvilket placerer os omtrent i midten af allerede eksisterende minelande i forhold til, hvor hårdt man beskatter. Det placerer os, så vidt jeg kan finde ud af, rimelig højt, at vi beskatter ret hårdt i forhold til andre lande, der ligesom os ikke har en mineindustri endnu. Siumut, I har været ude med, at vi giver undergrunden gratis væk, hvis ikke vi indfører de her royalties. Hvorfor er, som vi nu her, de her tal viser en rimelig hård beskatning i forhold til andre sammenlignelige lande. Hvorfor er det ikke godt nok? Jamen, det er ikke godt nok, fordi jeg synes, når man kigger på verden, og det mineselskaber, der engang opererer rundt omkring, der er det altså, viser det sig jo meget vanskeligt at komme til rent faktisk at betale skat af deres overskud. Problemstillingen er tveægget, fordi hvis det er, at vi siger, at vi vil nøjes med selskabsskatten, og hvis man nu forestiller sig, at man rent faktisk begynder at udvinde en mine om 10 år, der kan jeg ikke forestille mig, at et mineselskab vil have et overskud de første 10 års tid. Så vi har cirka et spænd på 20 år, hvor vi ikke rigtig kan se nogen penge ud af det. Men det er det, der er pointen med vores forslag. Det er det, kassen, nej, før at der eventuelt er mineraler, der ryger op af jorden og ud til landet. Jo, så altså det vil ikke være. Det, der er pointen med vores forslag, det er, at når det er, at du rent faktisk begynder at bryde malmen for eksempel, så skal du betale en royalty til den værdi, som malmen har. Vores forslag går ikke ud på, som man har forsøgt at få det til at lyde som om, at det er nogle penge, vi kan hente i morgen. Men det er nogle penge, vi kan hente upfront i det øjeblik, de værdier bliver taget ud af vores land. Altså, der er jo heller ingen, der forestiller sig, at vi kunne tage en mælk ud af en butik, uden at betale for den. Altså, det er lidt det samme. Så i stedet for alene at tage til på selskabsskatten, som vi så har sagt, at det kan man så forhandle om, at det kan være en ansats i forhold til, at vi rent faktisk får pengene med det samme. Men der er også en risiko for, at vi kommer til at tjene mindre med royalties. Altså det er jo sådan, at hvis de her mineselskaber kommer til at tjene rigtig mange penge, så vil vores selskabsskat gøre, at vi får del i de mange penge. Og der vil en royalty bare holde os på et stabilt niveau. Der vil vi ikke, hvis vi indfører en større royalty, en selskabsskat, så vil vi ikke få del i det eventuelle overskud, som virksomhederne kommer. Så det er jo ikke sikkert, at man får flere penge, fordi man indfører en royalty. Altså, der er en garanti i livet, det er det jo ikke. Men det vi så sikrer os, det er, at vi rent faktisk får noget ud af de værdier, som bliver taget ud af vores land. Det er simpelthen hele pointen i det.
Så det er ikke enten eller, det er en kombination af tingene. Så ned med selskabsskatten, op med royalty, det er stadigvæk der, hvor I ligger? Jamen altså det vi jo også diskuterer meget op igennem 90'erne, det er jo, hvordan vi sikrer os, at de første middelselskaber rent faktisk går i gang. Og der er en grund til, at vi ligger sådan cirka på midten, fordi vi ikke vil have, at vi skræmmer dem væk, så at sige, med alt for høje krav eller økonomiske krav. Så det er selvfølgelig en balancegang. Men efterhånden som miniselskaberne begynder at vinde indpas i det her samfund, så siger det sig selv, at så vil vi begynde at kræve mere og mere, altså hvor vores tærskel opad vil nærme sig de lande, som rent faktisk har haft miniselskaber på rigtig, rigtig mange år. IA, det er der ligesom også arkitekterne bag den her skat på 37%. Har Siumut ikke en pointe? Vil det ikke være en god ting at kombinere det her med en royalty og en selskabsskat? Vil man ikke stå stærkere? Jo, men muligheden er der. Det står i paragraf 17 i råstofloven, at der er mulighed for at indføre royalties. Hvorfor gør det det har så man ikke bare? måske ikke været opmærksom på fra Siumut. Men vi fra Inuit Ataqatigiit vil foreslå, at vi får et nationalt konsensus på, hvordan vi kan tjene flest penge på de råstoffer, vi har. Fordi det er vores land, og det er vores, penge, det drejer sig om. Og hvordan kan vi få de penge? Og der har vi allerede nedsat en ekspertgruppe, og der kan man have vores partiformand fra alle partier med, så vi får en national plan, så vi kan tjene allermest penge på det råstoffer, vi nu har. Men er royalties ikke en god idé? Kunne man ikke gå ind med det samme? Det er vel også godt for selskaberne, at de ved, hvad de har at forholde sig til. I har før sagt, at I vil indføre en royalty muligvis længere fremme i processen, når der er en egentlig brydning af mineraler, hvor det så også giver større mening at indføre en royalty. Men er det ikke en god idé at fortælle selskaberne, at vi har de her planer, vi gør sådan og sådan? De bliver vi også mere trygge af. Det, der er vigtigt, det er, at man ikke skifter politik fra dag til dag. I 2009, der var samtlige partier enige om vores råstofstrategi, som vi har haft i 20, snart 30 år. Og så længe jeg har været barn, så kan jeg huske, at man har snakket, nu er mine projekterne lige ved at komme i gang. Der, hvor vi er nu, der er vi sådan, at vi kan håbe på, at der snart kommer noget i gang, for ellers så ser vores økonomi rigtig, rigtig vanskelig ud. Så på nuværende tidspunkt må vi også erkende, at der er finanskrise i resten af verden. Det gælder om at få nogen til at investere i det her land. Så kan man selvfølgelig godt gå og vifte med flaget og råbe royalties her og royalties der. Det vigtigste for Grønland nu, det er, at man får et nationalt konsensus, så vi kan sende de samme signaler. Det gør vi blandt andet ved, at Siumut også tager den her ekspertgruppe alvorligt, hvor vi har indkaldt partiformændene, hvis det er os, der fortsætter, som kan guide os med den bedste internationale viden på, hvordan Grønland får noget ud af det her økonomisk det bedste. Det sidste, jeg vil sige, det er, måske skal vi heller ikke kun diskutere royalty og selskabsskat. Vi skal også gøre os nogle overvejelser. Hvad er det mere, vi vil have ud af det? Vi ønsker ikke et samfund, parallelt samfund, hvor Grønland bare får penge ned i lommen. Vi ønsker at være en aktiv del af det. Vi ønsker, at der bliver skabt arbejdspladser, hvor vores egen lokale arbejdskraft bliver uddannet og aktiv inden for det. Det mangler vi faktisk at diskutere. Hvor står Atassut i det her spørgsmål? Royalty, selskabsskat. Er det ikke godt nok med de 37% lige nu? Overhovedet ikke, det er ikke vores holdning. Vi har set, hvordan de multinationale selskaber her i den grønlandske version, hvordan der kom med et godt eksempel på med Coca-Cola-flasker op, hvordan de har kunnet slippe for at blive beskattet i Danmark, ja, historisk set. Så vi har ikke den tiltro til, at de eksperter kommer her og kan gøre tingene bedre for Grønland. Vi mener helt klart, at det kan enten være en kombination, som man har været inde på, og jeg synes også, det er nye signaler, I kommer ud med nu, at I er åbne for, at en blanding af royalty og selskabsskat. Vi skal have en sikker indtjening til at begynde med, og selvfølgelig skal der også være en selskabsskat, men vi er selvfølgelig åbne for de satser. Det er jo ikke noget, vi her og nu har sat os på. Det er noget, der må komme i en forhandlingssituation. Men hvorfra er I sikre på, at en royalty, som for øvrigt ingen andre lande, stort set i hele verden, bortset fra Australien, har indført overhovedet på nogen måde, vil give flere penge i kassen? Nå, hvad baserer I den tolkning på? Helt sikkert. Vi tror på, at den royalty vil kunne gennemføres. I tror, man har en viden, har I nogen, I læner I op af, eller hvad læner I op af, når I tager sådan en beslutning?
Jeg vil sige på den måde, vores viden omkring multinationale selskabers ageren i andre steder i verden gør, at vi kan ikke tro på selskabsskat alene. Det kan vi simpelthen ikke. Men jeg har også læst mig frem til, at en royalties er heller ikke ligefrem nem at holde øje med. Der skal både måles, vejes, holdes øje, og hvornår i processen skal det ske. Det er næsten lige så svært som at holde øje med transfer pricing, så det er jo ikke fordi, det er så sikkert igen. Nej, det mener vi ikke. Vi mener helt klart, at der er mulighed for en bedre styring, hvis det er med royalty. Helt klart. Tak skal I have. Godt klart. Ja. Klart svar. Demokraterne, hvor står I henne? Ja, altså det man skal gøre sig klart, det er jo, at lige nu, der får vi 0% af 0. Fordi så længe vi kan blive enige om, hvad vi vil, og finde ud af, hvordan kan vi tiltrække de her virksomheder, så sker der ingenting. Så får vi ikke ekstra indtægter til det her land. I princippet går jeg ikke så meget ved det med selskabsskat, eller om det skal være royalties eller andet, fordi det vigtige for mig er, at vi får skabt nogle arbejdspladser, som ligger nogle A-skatter i det her samfund, som er beskatning på arbejde, som giver nogle uddannelsesmuligheder, som giver praktikpladser, og som gør, at de følgeerhverv, som virkelig kan skabe arbejdspladser i det her land, at de får et boost. I den her debat, der har man også brugt meget tid på at diskutere royalties. Men definitionen af royalties er jo, at det er jo hele samlingen af selskabsskatter, afgifter og alt muligt andet. Så når man siger fra Siumut, vi vil indføre royalties, de er indført. De bør finde ud af, hvad det er for nogle definitioner, der man snakker om. Og en royalty er vel normalt defineret som en produktionsafgift, altså på den mængde, man tager ud af landet. Og jo, ikke en, men så siger de, at den skal være på 10%. Jamen 10% af hvad? Jeg synes, Siumut de skylder at gå ind og sige præcis, hvordan er det, de vil regne de her indtægter ud, fordi der har de ikke givet noget bud på. Det er sådan hen i det uvisse. Men det er fint, alle er jo enige om, at vi skal tjene mest mulige penge på det. Det er I så også, men I har vel selv sat jer ned og vurderet, hvordan tjener vi mest muligt på det? Hvordan forholder I jer til en royalty? Giver den ikke god mening et eller andet sted? Altså alle former for beskatning af industrien giver mening, fordi det giver penge til det grønlandske samfund. Kan man indføre royalty, som Siumut siger? Ja, det kan man godt. Det er en mulighed. Vi har kigget på en anden mulighed med selskabsskatten, og vi mener, at det er et stærkere værktøj. Men igen, det er et spørgsmål om, hvad tror man på? Men vi mener bare at kunne have dokumenteret, da vi fik det forelagt, at den model, vi har valgt i Naalakkersuisut, at det er den, der sikrer flest penge over tiden. Og det er vel det går ud på. Vi mangler lige at få Qadussartiit-partiet på banen. Det er jo nærmest et religionsspørgsmål, kan jeg jo også høre på den viden, der generelt er om det her emne. Hvad virker det? Det ene virker, eller det andet virker. Hvad synes I? For det første har de her ikke noget med religion at gøre. Altså, vi har i Qadussartiit-partiet også før den her valgperiode efterlyst afgiftsbedækning af mineralske råstoffer her i Grønland. Og de undrer os faktisk også over, at styret før den her koalition ikke har indført allerede en slags afgift for eksempelvis for Nalunaq-minen, olivenminen. Hvorfor har man ikke gjort det? Det ville kunne have været meget bedre. Vi kunne have bedre grundlag for at videreføre sådan nogle erfaringer allerede før den her tid. Og vi ved også, at... Men hvor ligger I op? Er royalty en god idé eller ej? Altså, vi siger, at vi skal have mest økonomisk ud af vores råstoffer. Om det så er royalties eller afgifter, det må vi så finde frem til i forbindelse med forhandlinger med de pågældende selskaber. Men det er også vigtigt at sige, at vi også i forbindelse med vores storskattelovens behandling har krævet, at vi får indført eller får inddraget herboende selskaber så meget som muligt, at vi får mest økonomisk ud af de her planer. Den diskussion lover jeg, at vi kommer til på et andet tidspunkt. Du har markeret til en kort afsluttende bemærkning. Det er jo ikke et religionsspørgsmål. Det er noget, vi har diskuteret så mange gange i 20-30 år, og vi har været enige om en strategi. Vi har været enige i Inatsisartut helt frem til 2010, tror jeg det var, man begyndte at ændre fuldstændig strategi fra Siumuts side.
Og det er bare lidt ærgerligt, at man ikke prøver at finde et national konsensus, for der er jo mulighed for royalty. Der er også forskel på mineraler. Det går ikke, at man bare siger 10% på hvad som helst. Altså af hvad? Er det omsætningsroyalty? Er det surplus royalty? Hvad er det egentlig, man snakker om? Så jeg synes, man skal gå tilbage til arbejdsbordet og indgå rigtig, rigtig konstruktivt i at få de anbefalinger fra den bedste viden omkring i hele verden. For der er noget, vi står fælles om, så er det vel, at vi får allermest ud af det her. Men når vi så har sagt det, så gælder det jo ikke kun om penge, det gælder også om arbejdspladser. Vi har brug for nye arbejdspladser i det her land. Siumut, jeres formand var ude her ved et af vindemøderne og sige, at det ville være rimeligt med 10% royalties. Hvad bygger I jeres beskatningsgrundlag på? Hvem har I lænt jer op af? Altså, jeg vil først og fremmest kvittere for, at der åbenbart er vilje til at lave en eller anden form for national kompromis om det her spørgsmål. For jeg synes også, det vil være irriterende i virkeligheden at være et mineselskab og så sidde og høre på formentlig det kommende beslutningstager, der ikke rigtig er enige om, hvilken retning vi skal have. Så vi skal have en national konsensus om det her. Det er den første ting. Er I klar til at sætte jer ned og lave et fælles beslutning? Ja. Jeg synes, det er en rigtig så lad os holde den der, så videre men jeg vil gerne lige, fordi det der med volumen, royalty, altså det vi tager udgangspunkt i, det er den volumen, der bliver taget ud. Altså værdien af den volumen, der bliver taget ud, afhængig af, hvad det er for en mineral. Det er også derfor, det er lidt svært at svare på, at det drejer sig om så og så mange penge. Ja. Fordi det kommer jo fuldstændig an på, hvad det er, vi snakker om i givet fald. Men altså, upfront, så skal vi altså have nogle penge i kassen. Ja. Er der sådan hurtigt også? Er der sådan klar kort valg på? Vi har valgt realities, dens værdi, som bliver eksporteret. Så længe er den ikke. Trods også Malena kom ind på flere gange, den der paragraf 17 mulighed. Det er nu, vi er nødt til at handle og stille krav til selskaber, der vil eksportere det, vi har i landet. Men vi lægger også, ligesom Siumut eller Gratiit, sæt jer ned og blive enige og sende et fælles budskab til vores samarbejdspartnere eller mineindustrien. Derfor er vi nødt til at have en korrekt måde at handle og stille krav til selskaber. Palle? Det svar, som Adasut her kommer med, er den sikre måde, hvorpå vi ingen penge tjener. Fordi hvis man skal beskatte af værdien, når de sælger det ved eksport, så gør man det samme som inden for rejeindustrien og oprette et datterselskab i udlandet, så man sænker prisen på det, man sælger ud. På den måde får I 0 kroner i kassen ved den der model. Det er det, vi har haft problemer med rejeafgiften. Men de vil så åbenbart gentage fejlen. Det bliver sidste ord, for vi bliver nødt til at gå videre. Vi har spørgsmål fra Facebook, vi har et spørgsmål her, som der er flere, der har stillet, og det er Steffen Andersen, der spørger til demokraterne IA. I andre får selvfølgelig også lov til at svare. Hvad er fordelen ved lukningen af Skipperskolen i Bamiyut for at flytte den til Nuuk? Hvad betyder det for udvikling af byer her i Grønland? Tror I ikke, at det er et valg, som faktisk er et tilbagegang i udviklingen i byerne? Nuuk er ikke den eneste by i Grønland. Der har været stor ballade om lukningen af Skipperskolen i Bamiyut. Du var resortsminister på området. Hvorfor tog man den beslutning? Vi træffede beslutningen i Naalakkersuisut, fordi vi pt. har 2 skoler, der ikke fungerer, som koster et 2-cifret millionbeløb. Vi skal ikke opretholde en skole et sted, hvortil vi ikke kan rekruttere kvalificeret arbejdskraft. Fordi så har vi sådan set bare en skole, hvor der er nogen, som kan rende rundt. Det vi skal have, det er en velfungerende maritim uddannelse, hvor vi kan uddanne vores unge mennesker på internationalt anerkendt niveau, så de kan afsættes til den industri, der er på havet. Vi får at vide af erhvervet, at de kan modtage 20 færdiguddannede hvert år de næste 10 år uden problemer. Og så er det vigtigt, for jeg er enig i det, der bliver sagt om, at Nuuk er ikke den eneste by. Og det, som har været vigtigt og magtpålæggende for Naalakkersuisut, det er, at når vi flytter skolen fra Bamiyut til Nuuk, at vi så laver en ny skole dernede. Vi går ind med nye midler og renoverer kollegierne. Vi renoverer skolen. Vi vil lave en skole for udviklingshæmmede, som i dag bare er parkeret på førtidspension, men hvor vi i Naalakkersuisut mener og i koalitionen, at de her mennesker har en værdi.
De har nogle evner, nogle kompetencer, vi kan gå ind og udvikle, så de kan blive en aktiv del af vores samfund, i stedet for at blive stemplet som førtidspensionister og sidde derhjemme. Så der er sammenhæng i det, vi laver. Men som spørgsmålet her også afslører, så er der en vis frustration, i hvert fald i de mindre byer i Grønland, om, at de mister en by som Bamiyot. Et af de vigtigste ting for den by, som får noget nyt blod, nogle nye mennesker ind i den her by, har vi ikke et specielt ansvar for at udvikle de byer og sørge for, at de har sådan nogle. Altså så må gå ind og kigge lidt på, hvordan skaffer vi lærere, i stedet for, hvordan flytter vi skolen. Jo, og det har man haft adskillige år til. Det er skolens suveræne ledelse sammen med bestyrelsen og sørge for, at skolerne kommer til at fungere. Det gjorde den ikke, og derfor træffer vi en beslutning om, at den her skole skal fungere, fordi det er sikre arbejdspladser. Vi synes også i Naalakkersuisut, at vi skal ikke fjerne noget fra nogle byer, som så står ringere stillet, og derfor opretter vi så en skole i de faciliteter, som vi efterlader. Og på den måde er vi med til at revitalisere Bamiyot, og det samme gør vi også op i Uummannaq, hvor den praktiske del af Fisk- og Fangerskolen bliver rykket til Sisimiut. Der laver vi en satellitafdeling af råstofskolen, sådan som man også i Nordgrønland kan begynde at uddanne folk inden for de her råstoferhverv. Så der er sammenhæng i det, vi laver. Hvad siger Siumut til det? Det har skabt store overskrifter, at man flytter Skipperskolen fra Bamiyot til Nuuk, men det giver vel god mening, det Palle Christiansen står her og siger? Ja, hvis man er ærlig fra Naalakkersuisuts side, og det har det jo ikke været de sidste, siden de har haft i maj måned sidste år med hensyn til uddannelsesstrategi og det hele, 2012, hvor de havde fremlagt uddannelsesstrategien, hvor de så gik ind og sagde, der står direkte, vi flytter maritim skole fra Bamiyot til Nuuk den 1. august 2013 skal det hele stå klar. Og så går man ind og laver paragraf 37 spørgsmål, 4-5 paragraf 37 spørgsmål, hvor man siger, at Naalakkersuisut har ingen plan om at flytte det. Plus, så man begrunder med, at der ikke vil nogen ned til skolen. Lige pludselig, så er der 98 elever, der er søgt ind, men de har kun fået lov til at tage 30 elever ud af over 70 egne. Så man kan jo sagtens kvæle en skole, hvis man ønsker det. Plus man kan skrue ned på de økonomiske midler, man bruger til skolen. Det er meget nemt. Det får du lige lov til at reagere på. Ja. Ja. Om så der var 1000 ansøgere, så er problemet det samme, at vi ikke har kvalificerede lærerkræfter nok. Så om du kan jo få 10.000 til at søge ind på skolen, det giver ikke en velfungerende skole. Og det, som man så kunne spørge om, det var også at sige, jamen, hvis det var så nemt at få den skole til at fungere, hvorfor gjorde man det så ikke dengang Siumut sad ved magten? Det vi bare kan se i Naalakkersuisut, det er, at med de stramme budgetter, vi har, og med det behov, der er for at få flere igennem uddannelsessystemet, så skal vi have skoler, der fungerer over det hele, og det er det, vi er ved at etablere. En kort reaktion fra Naalakkersuisut. Giver det god mening at flytte den, hvis den skal fungere, og man ikke kan få lærerkræfter nok til Bamiyot? Jeg vil da gerne have talt til, ligesom det andre. Vi er imod flytning, vi er imod centrering. Alt for stor centrering er der sket til Nuuk. Nuuk er i forvejen meget, meget ophedet by. Du ser kraner alle vegne. Du har flyttet flådestationen fra Ividdut til Nuuk. Du har flyttet maritime uddannelser. Du flytter Uummannaq også. Det kunne sagtens have været nogle andre steder. Nuuk er i forvejen så ophedet, at kvadratmeterpriserne er skyhøje, og der er sket der er skabt behov i Nuuk, netop at alle de flytninger, hvor al resten i kysten udsultes. Og det er vi selvfølgelig meget imod. Hvis undersøgelser viser, at det er det eneste sted, man kan finde kvalificeret lærerkraft, som man sørger for, at man får en uddannelse, hvor eleverne rent faktisk lærer det, de skal, så giver det vel god mening, selvom det er Nuuk eller ej. Men det problem også kan være i Nuuk med hensyn til at kvalificere arbejdskraft. Så må man søge, og så uddanne. Der er mange maritime folk her i Grønland, som også skal bruges til den som lærer. Det ved jeg. Hvad siger IA til Skipperskolen er flyttet? Ja, Palle Christiansen har sagt en del om, hvad Naalakkersuisuts overvejelse har været i forbindelse med et eventuelt flytning og nu beslutning om at flytte Skipperskolen til Nuuk og Sisimiut. Det har været grundlag for et nøje analyser for, hvordan og hvorledes vi kan optimere denne maritime uddannelse i Grønland.
Og centrering af forskellige uddannelser i Nuuk er heller ikke 100% rigtigt. Vi overvejer at undersøge flytning af Metalskolen til en anden by, så det med at centrere alting til Nuuk er ikke vildt dokumenteret påstand. Men jeg må også sige, at Ivittut eller Marinestationen er ikke en naalakkersuisuts beslutning om, at den skal flytte til Nuuk. Det er et beslutning, som den danske regering har truffet, og Forsvarsministeriet har truffet, at den skal være i Nuuk. Så at gøre det ting, som man postulerer, at få dem undersøgt rigtigt, før man udtrykker sig over for nogle ting, som man ikke er korrekt, er ikke værd. Så du bakker op om, at det var den beslutning, der var nødvendig at tage. Det viste de undersøgelser, I lavede. Det viste her meget nøje gennemtænkte og bevidste undersøgelser, at vi har den beslutningsgrundlag, som tilgodesiger både Bajmiut og så tilgodesiger maritime uddannelser. Anton Frederiksen, er du enig? Sådan som blev forelagt sagen i naalakkersuisut, og med de begrundelser og beslutningsgrundlag, der er, som også er givet fra skoleledelsen og fra bestyrelsen, plus at der blev lovet at sætte noget andet i gang i Bajmiut, siger vi jo for, at skipperskoleuddannelsen flyttes derfra, netop for at opnå bedst muligt ud af uddannelserne. Selvom vi alle sammen er enige om, at det er en god ting at prøve at decentralisere så meget af det, så nogle gange så bliver man vel også for elevernes skyld nødt til at trække en stor sand og sige, at det her fungerer ikke, vi bliver nødt til at gøre noget andet, og så i det her tilfælde lave nogle undersøgelser, der viser, at vi kan få det til at fungere i Nuuk. Det, som der ikke fungerede dengang, det var jo selve skipperskolen, men selve grunduddannelsen, maritime grunduddannelse, fungerede fint. De får internationalt papir dernede. Så jeg synes, det er lidt mærkeligt, at man ligesom så flytter det hele op til Nuuk, og så siger, at det bliver bedre i Nuuk. Man går ind og undersøger, hvad er det for noget, der er årsag ved elevstopper det hele? Hvad er det for nogen, der årsager det hele? Først i løbet af januar måned begynder naalakkersuisut at gå ind og rykke. Hvad er det for nogle årsager, der er skyld i, at de forskellige elever ikke er der? Hjemvej er en af de store årsager. Ikke møde til tiden er en af de store årsager. Det er sådan nogle ting, det finder lige meget, hvilken by du flytter til. Og så samtidig vil de sige, at man vil gerne have veluddannet til byen. Selvfølgelig skal der også nogle veluddannet til den der med de udviklingshæmmede. Vi har ikke nogen psykologer, vi har ikke nogen fast læger og alt muligt. Det har man ikke taget hensyn til. Og sådan nogle personer, de skal jo have de der rammer for at få nogle trygge rammer. Som forældre, hvis du har nogen, du skal sende hen sådan et sted, det er ikke opfyldt. Så vil de sige, om 2 år, så vil de gå ned og sige til skolen, ved du hvad, vi kan desværre ikke bruge jer her, fordi vi ikke kan få nogle veluddannede lærere. Det er den næste undskyldning. Hvad siger Atassut? Er det Bajmiut får noget andet til gengæld? Går det ikke lige op? Ja, en lille kommentar til det der er vores land. Med hensyn til flytning af flådestationen til Nuuk. Man bliver hørt. Det er vores land. Det bliver vores eget land. Og så er det vel os, der skal sige ja eller nej. Fra vores side, der har vi foreslået for eksempel Narsarsuaq som flådestation, som kunne være meget velegnet til det. Ved du hvad, vi stopper den her og skynder os videre. Jeg kan godt afsløre nu, at vi bliver nødt til at sætte tempoet en lille smule op, hvis vi skal nå nogle af de her meget spændende spørgsmål, vi har. Et af det emne, jeg smider på banen nu, har vi haft i det første vælgermøde. Det gælder folkeskolen, men det er suverænt det spørgsmål, der er flest, der stiller inde på Facebook. Blandt dem er Nugaga Lund Matheusen, der skriver, nu har samtlige regeringspartier hældt vand ud af ørerne over folkeskoleelevernes ringe afgangsresultater og disses konsekvenser for elevernes fremtidige muligheder. Hvorfor har disse regeringspartier ikke gjort noget ved dette i årtier velkendte problem? Suga Frederiksen skriver også, at folkeskolen taber en masse unge, uden at offentligheden gør noget for at rette op på det. I stedet henviser man til Birger Safid, som skal samle op. Hvilke konkrete initiativer har partierne for at rette op på det her? Både Gunhild Schulze, Randi Ostermann, Nive Heilmann, Christian Pilblad Jermiersen og andre har lignende spørgsmål.
Lad os prøve at gøre det. Vi har været inde på det en gang til, så lad os gøre det lidt mere kort og konkret. Vi har en folkeskole, den lider. Der er der mange gode grunde til. Hvad gør vi? Hvad har partierne af konkrete idéer til at få rettet op på den her folkeskole, så vi sikrer vores børn en god uddannelse? Hvis vi starter med Anton. Efter år 2010, der afgav den gode skole midtvejsevaluering af folkeskolen. Der kan vi sige ud af den evaluering, at resultaterne i folkeskolen er alt for ringe. Derfra kan vi se, at der også er alt for mange unge, der går ud af folkeskolen, uden at gå videre til uddannelser. Hvad gør vi konkret ved det? Vi gør ved det, at desværre alt de for mange problemer, der er i folkeskolen med skolelærerne, mange gange måtte beskæftiges inden for sociale område. Det vil sige, at vi mangler socialrådgivere i folkeskolen. Jeg har en god eksempelvis... Lad os holde det her, det er konkret. Det er socialrådgiver i folkeskolen. Altså, skolelærerne arbejder alt for meget med de sociale arbejde i folkeskolen, som forsinker undervisningen i skolen. Derfor er det nødvendigt, at vi sammen med kommunerne gør noget ved det problem. Hvad har I af konkrete initiativer, der kunne hjælpe med at løfte folkeskolen? Ja, vi synes, at først og fremmest arbejdsstedet, skolen, skal have bedre rammer. For lærere, der arbejder der, skal have bedre betingelser, bedre skole. Vi synes, at der er alt for mange forældede skoler her i Grønland, som skal renoveres. Vi ved, at en skole eller en arbejdsplads, som er slidt ned, det er ikke altid den bedste sted at være i. Og den smitter af til børnene. Men selv da de skoler, vi har nu, engang var nye, der havde problemer med folkeskolen, så det er vel ikke bare en løsning at bygge nye skoler? Det er det heller ikke. Jeg starter med det der. Men hvis vi så starter helt nedefra, vuggestuen, børnehaven og folkeskolen, det skal samarbejde sammen bedre. Jeg synes, at når et barn starter i børnehaveklassen eller 0. klasse, eller 1. klasse, så skal det være mere forberedt på, at i deres tidlige alder for at starte hverdagen i deres skolegang. Så vi starter med højere krav til børnene fra helt ned fra vuggestuen. De skal lære, de skal gøre skoleparate. Er det? Jamen, jeg ved, at de har altid været meningen, at det skal være sådan en glidende overgang fra de 3 faser, fra vuggestuen, børnehaven og til folkeskolen. Og det synes jeg, at det er noget, man skal videre arbejde med. Tak skal du have. Palle, det er jo dit resortområde, eller demokraterne, der sidder på Naalakkersuisut for uddannelsesområdet. Det er folkeskolen, du må sidde og kigge på det til hverdag. Hvad har I af konkrete initiativer i skuffen, som kan hjælpe med at rette op på denne her skole? Sascha svarer lige først. Sascha Thorleifsen får ordet. Tak. Når man snakker uddannelse og folkeskole, så skal man også tænke på, at det er mennesker, vi har med at gøre. Det vil sige, helt basalt, så går vi ned og kigger fra før skolestart, hvordan fungerer barnet, hvordan er det med mor og barn, og det andet, hvordan er det med forældre og Men der må være noget, der ikke fungerer, siden at vi har snakket om det alle de år, jeg har også været heroppe, at det fungerer ikke. Vi får ikke givet de unge mennesker den læring, den visdom, der skal til for at tage sig en videregående uddannelse. Ja, og det er også det, vi har siddet og snakket om. Og en af grundene til kunne også være, at vi bliver nødt til at tage mere ansvar. Både forældre og pædagoger. Hvordan samarbejder vi bedst muligt for det der barn, det her individuelle behov. På den måde kan man styrke barnets identitet og styrke barnet.
Ja. Nu naalakkersuisut på området. Og det er jo lige præcis det, der har været ånden i vores uddannelsesstrategi. Netop at vi laver en sammenhængende plan fra, når barnet starter, som Galista er inde på, i vuggestue og børnehave, hvor de får deres børnemapper, og så over til den overgang over i folkeskolen, hvor der så er elevmapper, som hele tiden kan følge børnenes udvikling og i kompetencer og hvad de ellers har. Vi kan jo se, at der var behov for en reform af førskoleområdet og af folkeskoleområdet. Det har vi lavet. Vi vil gerne have, at de her børn bliver klar til at nå helt over på gymnasiet i større stil, end de gør i dag. Et af de allervigtigste ting... Hvad er de konkrete løsningsforslag? Vi skal konkret ind og forbedre vores læreruddannelse, fordi den vigtigste person i klasseværelset, det er skolelæreren. Vi skal have nogle skolelærer, der kan undervise i flere fag og på et højere niveau, og som når de kommer ud af Ingeniørfisfag, så skal de kunne effektiv pædagogik, og de skal kunne fjernundervisning. Men det er også vigtigt, at man ikke bliver ved med at pege fingre af de andre led i det her, som Sasha er inde på. Netop med, at det her det er vores allesammens ansvar. Tak. Atassut, hvad har I af konkrete løsningsforslag til at forbedre vores folkeskole? Atassut mener, at efterklassen det skal trædes ind igen. Fordi alt for mange unge mennesker forlader skolen, hvor det ikke er parat mentalt og med deres niveaumæssigt. Og selvfølgelig skal der også stilles krav til lærerne, og selvfølgelig skal der også være bedre rammer til lærerne. Og vi mener også, at niveauet skal øges i folkeskolen, så de kan komme videre på for eksempel gymnasiet. Mange gange, når de unge mennesker forlader skolen og kommer over på gymnasiet, så er niveauet alt for lavt, og det skal vi også have gjort noget ved. Det er meget konkret. Tak for det, Margrethe Kruse Jensen fra Atassut. Lille supplement med hensyn til effektivitet, der mener vi i Atassut også, i stedet for at lærerne skal lave rapporter op og ned om elever og ting og sager, der siger vi, at lærerne skal bruge tiden til undervisning. Og det er det går ud på. De skal ikke lave rapporter lange om det enkelte. Det har man kontorfolk til. Siumut har jo stået bag den for gode skole og har haft ansvaret for udviklingen af vores folkeskole i mange, mange år. Og der har stadigvæk været mange problemer, som I ikke har formået at løse. Hvis I står her i dag og kigger lidt tilbage på det, hvad har I så af konkrete bud på, hvordan I kunne løfte den folkeskole, som den ser ud i dag? Jamen for det første så ved vi jo, at du officielt ikke har kørt på i flere år. Men altså, vi bliver nødt til at revurdere selve vores situation nu, i og med, at over 50% er i restgruppen. Og det er også tegn på, at der er et eller andet, som vi skal have gjort noget ved. Og en af de områder, som er vitalt for os, det er simpelthen at få så mange uddannede lærere som muligt, opkvalificering, således at vi kan nå at redde den ungdom, som i øjeblikket er i restgruppen. Men opkvalificering er jo svært, altså det har vi snakket om mange gange før. Ja, vi skal bare opkvalificere de der lærere, så går det hele meget godt. Men det altså, får vi jo ikke gjort. Nej, men altså vi skal have flere midler til at undervise eleverne i AEU, det vil sige altså anerkendt efteruddannelse, og så selvfølgelig bruge de her muligheder, der er forskellige steder i landet. For eksempel højskolerne, som ikke bliver brugt optimalt, men også andre muligheder for ligesom at gøre noget ved det her problem. Kim Kiesen, er du enig? Er det den vej, vi skal? Vi har jo de sidste flere år, 10 år siden 2004, med hensyn til, man snakker lidt om trafikken før i tiden, hvor den blev spoleret og det hele, der brugte man jo de 95 millioner til uddannelse. De sidste 4-5 år, der tidligere, den regering og det hele, kom jo helt op med cirka 700 millioner for at forbedre uddannelsessystemerne. Men igen, vi er stadigvæk bagefter. Vi skal have løftet det, fordi vi har behov for hver eneste elev. Og konkret, hvordan gør vi det? Vi skal smøre ærmerne op, og så skal vi bare i gang. Vi skal i gang med at få dem løftet. En kort reaktion. Ja, tak til Kim Kiesen. Ove Carl Bertelsen, en kort kommentar til sidst. Ja, den gode skole har eksisteret 10 år nu, og selve midtvejsevalueringerne har været således, at op til midterste klasse har eleverne opnået det internationalt lignende resultater, og det begynder at gå skævt, når det er ældste klasser. Og det er den problemstilling, vi skal gøre noget ved, det er at få færdiggjort den gode skole, således at vi kan få elever, der går ud det lyder ikke så konkret. Hvordan
det er at få nogle optimering af folkeskolelærerne, og ikke mindst forældrene, optimere forældrene om at give den nødvendige hjælp Anton Frederiksen, du får de sidste 10 sekunder. Vi mener også, at vi skal have indført efterklasserne. Plus at vi har en kæmpe problem i samfundet, netop spiritus- og narkotikaproblemer, som simpelthen går ud over vores børn. De går ud over undervisningen, så vi må kæmpe for at bekæmpe vores alkoholproblemer. Vi når ikke flere spørgsmål fra Facebook i dag. Til gengæld er vi klar til et par spørgsmål fra publikum. Der sidder en hernede. Skal jeg se, om jeg kan få lyd i den her? Der er lyd her. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Tau. Hvilke partier vil arbejde for, at der bliver placeret en afdeling for handelsskole i Nordgrønland? Fik I fat i det? Var det handelsskolepladser, en afdeling for handelsskolen i Nordgrønland? Var det sådan? Det er da meget konkret. Skal vi starte hos Symut? En afdeling af handelsskolen i Nordgrønland. Er det på jeres partiprogram? Ja, det er helt sikkert. Altså, når man tænker på Grønlands udvikling, vi har brug for så mange uddannede folk som overhovedet muligt inden for de forskellige områder, inden for teknikområder, inden for handel osv., så har vi brug for den ekspertise. Så hvis I får magten, så kan vi godt regne med en handelsskole? En udvidelse af de her forskellige videregående uddannelser har vi brug for. Fordi, altså, men det koster penge? Det koster penge, men det er jo prioritet, fordi det er fremtiden, det gælder. Altså når man tænker på de tiltag, der skal til i fremtiden, så er det aktion, men det koster selvfølgelig, og det vil sige, at det er prioritering, og det vil sige, at man sætter midler af for at lave det her. Gerhard Petersen fra Adasut, er du enig? Vi synes, at for eksempel GIU er på vej til op i Nordgrønland i Ilulissat, og der er inde i forvejen i Aasiaat også, så er der 2 handelsskoler. Vi mener pt, at det er nok med de 2, vi har her i Qaqortoq og så i Nuuk. I mener det nok. Hvad siger du, Ander Uldum fra Demokraterne? Jamen, man er jo i gang med at undersøge, om man kan slå handelsskolen og GEO sammen her, for at få nogle synergieffekter, og det kunne man jo sagtens gøre, i og med at man også sådan bredt har godtaget, at man laver en GU-afdeling i Ilulissat. Men det kommer jo an på, hvad det reelle behov er. Men jeg vil dog også sige, at Demokraterne går også til valg på, at vi laver en cost-benefit-analyse af hele vores uddannelsesområde, således vi kan målrette de uddannelser, vi har, til det reelle behov, vi har i landet. IA, vil I arbejde for? Vi er meget positivt indstillet over for et optimering af hele uddannelsesforløb inden for handelsskolerne. Det er den største faggruppe i Grønland, som skal effektiviseres og struktureres og uddannes, således vi kan få nogle lærer, der er inden for forskellige afdelinger, sådan vi kan få grønlandske talende direktører inden for handel så de kan godt regne med din opbakning til det, hvis I bliver i koalition? Jeg er helt med på at få undersøgt, hvilket af de forskellige scenarier, der eventuelt kan afstedkomme, at vi kan få et højere handelsskoleniveau. Anton Frederiksen? Vi har arbejdet for, at der bliver etableret GIU-afdeling i Ilulissat, som heldigvis bliver bakket op fra hele landstinget. Og vi kan allerede nu se, at vi stadigvæk mangler fysiske rammer inden for mange forskellige uddannelser, netop fordi der går utrolig mange unge, som søger uddannelse inden for... Men kan de regne med, at du er med til at oprette nogle pladser i Nordgrønland? Helt sikkert. Tak også fordi, også fordi vi er klar til et spørgsmål mere. Der sidder en hernede. Hvad hedder du? Jeg hedder Ivar Silis, og jeg har et spørgsmål til alle partierne. Jeg kunne forestille mig, at det er dyrt at drive et partiapparat her. Har partierne fået støtte fra et mine- eller olieselskab i bekræftende fald, hvilket, og for Siumuts vedkommende kan være lidt mere specifik, der drejer det sig om GME, og det har jo noget at gøre med personens sammenfald i ledelsen af GME. Altså, har nogle af partierne fået støtte fra olie- eller mineselskaber?
Dejligt konkret. Skal vi starte med Anton Frederiksen fra Kadusgartiet. Har I modtaget støtte fra olieselskaber, mineselskaber? Desværre ikke. Vi kan tage IA. Har I? Nej, det har vi ikke, og vi er da ikke enige med den slags fremgangsmåde. Siumut, der var lidt insinueret her. Har det har vi ikke, og det er også imod den politik, man fører. Så I har ikke modtaget hverken på mine olie? Fint. Er der sut? Heller ikke? Heller ikke. Vi er godt nok fattige, men vi har ikke. Demokraternes eneste indtægtskilde, det er det tilskud, som vi får fra landskassen, det vil sige fra borgerne. Og som en af de få partier, så kører vi selvfølgelig med overskud. Meget fint. Vi har et spørgsmål her fra dig. Hej, jeg hedder Igador Markusen. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad jeg har tænkt jer at gøre. Det er så alle partierne, som jeg gerne vil spørge. Der er utrolig mange, der har det skidt i det her samfund. Og her tænker jeg så specielt, det de kommer ud af, det er altså også alkohol og anden form for misbrug. Hvad er jeres planer for? Jeg ved godt, jeg snakkede om det i mange år, men hvad har I konkret tænkt jer at gøre for at løse op med al den her elendighed? Det er meget bredt, tror jeg godt, jeg kan sige. Elendighed er det primære alkohol, du tænker på? Misbrug generelt. Har I partiprogrammet? Er der sut, I melder ind? Er det sut imod misbrug? Og er det sut, vi gør alt for at få stoppet det misbrug? Og er det sut, vi gør alt for at støtte de mennesker, der har brug for det behov for at komme ud af det? Det er rigtigt. Misbrug, den er kommet til vores land, og den er nok også til, at jeg skal blive her. Gisiat, jeg mener, hvis der skal gøre sådan nogle tiltag, så er der nødt til at komme nogle flere behandlingscentre. Og når de behandlingscentre, de er nævnt, så synes jeg, at pengene ikke er givet nok ud, når man vælger at kun stoppe ved behandlingscentrene. Der er noget, der hedder udslusning, og det mangler det her i Grønland. For at de mennesker, der altid ryger ned igen, ikke skal ryge ned igen, så er det nødt til at have den opbakning og støtte til at kunne komme videre. Og med hensyn til elendighed i Grønland, der mener vi også, at prioritering er man også nødt til at se på, fordi her i Grønland, der fungerer det. De siger, at det er forebyggelse. Det er det ikke. Det er brandslukningsarbejde, vi har gang i. Vi skal have fat i helt ned i kernen for at få kvittet det her problemstilling. Siumut, er I klar med konkrete planer for at hjælpe? Ja, nu er det sådan, at vi har Rarefik i Nuuk, hvor der er plads til 30, og der er behandlingsmulighed, der varer 6 uger. Og det vil sige, altså det er den eneste, vi har. Og, ja, man har lukket nordpå, ikke? Ja, men altså der skal jo være mulighed for at lave behandling rundt omkring i kysten, således at det skal være en gratis måde at blive behandlet på. Også fordi, at FN jo har sagt, at alkoholisme er en sygdom. Så det gratis ligesom behandling altså, og flere behandlingssteder på kysten? Ja, og rådgivning i allerhøjeste grad. Meget fint og kort og præcis svaret. IA? Ja, det er helt utroligt vigtigt, at man ser den store sammenhæng i, hvad samfundsproblemstillingen er for forskellige misbrugs- og overforbrugsproblemstillinger, fordi at nu her siden 2011 har vi til i år brugt 70 millioner til ekstraordinært indsats for ledige og forskellige ordninger, således at vi i den vej kan få nogle arbejds... Men er gratis behandling ikke en god idé? Det er et god idé, det har vi selv vores familieminister fremført også, det står I er også indenfor. Og jeg kommer og holder op på det igen om et års tid. Anton Frederiksen, er det en mulighed? Vi tror, at den bedste vej for at bekæmpe alkohol og narkotika misbrug er simpelthen at starte, mens børnene er lille, og tage mere undervisning og informationskampagner i skolerne, således at de, når de går hen i voksenalderen, at de på dette tidspunkt allerede er klar over, hvilke konsekvenser der medfører af misbrugsmønstre. Demokraterne får en afsluttende bemærkning. Ja, altså
der skal selvfølgelig så meget fokus som muligt på forebyggelse, som der også er blevet sagt 1000 gange. Det, som Naalakkersuisut har sat meget, meget fokus på, det er den tidlige indsats, som vi kan gøre over for børn og unge. Fordi den her negative sociale arv, den her mørke cirkel, den skal brydes. Hvis vi kan gå ind og sørge for, at der bliver færre i fremtiden, som har de her problemer, så bliver det nemmere at hjælpe dem, der har det. Det er jo klart, at vi skal gøre, hvad vi kan for at tilbyde de rette behandlinger på det rette tidspunkt, og som også det blev nævnt om at sørge for, at de også kommer til det her efterbehandling. Men vi er også nødt til at indse, at vi kommer aldrig problemet helt til livs. Ligesom enhver anden sygdom, så kan du aldrig nogensinde få den elimineret helt. Og oven i det skal vi så også sige, men er der nogle konkrete? Er det nok at behandle alkohol? Hvad med hash, ludomani og andet misbrug? Men jeg mener, at vi gør jo, hvad vi kan i dag, men så længe vi ikke har flere alkoholbehandlere, så længe vi ikke har flere behandlingssteder, så kan du aldrig gå ind ved dem, som har misbruget i dag, og få det reduceret væsentligt, hvis ikke de selv vil. Så det starter hos misbrugeren. Fint, det bliver desværre sidste kommentar her. Vi når ikke mere. Vi går til den afsluttende runde, hvor hver parti har 1 minut til at komme med en afsluttende bemærkning, og det bliver Anton Frederiksen, der lægger ud. Værsgo til dig. Mange tak for i aften. Og det er klædeligt at mødes med jer. Og Gadusrati-partiet er parat til at arbejde videre med masser af emner og forslag og utrolig mange problemer, som skal løses. Vi står for at skal være med til at løse alt for mange problemer, også i folkeskolen, som vi lægger meget stor vægt på. Det er jo børn og unge, vi skal kæmpe for, at vi ikke taber alt for mange unge i fremtiden. Og det er vores fremtid, som skal sikres ved, at vores børn skal opnå de bedste mulige resultater i skolerne og gå videre i uddannelse, således fremtiden. Tak, Anton Frederiksen. Det bliver sidste ord fra dig i aften. Så er turen kommet til IA. Værsgo. Mange tak, og vi siger også mange tak for i aften. Det er nogle meget spændende, det er en spændende aften med meget forskellige problemstillinger, der bliver taget. Men jeg synes, at vi alle sammen bliver enige om nogle alvorlige problemer. For eksempel om arbejdsløsheden bliver nævnt, og vi arbejder sådan for at løse problemet. Vi ved, at inden for råstofsområdet er der mange potentiale, som i de kommende år vil opstarte her i landet. Og det er et område, som som vil afhjælpe de store problemer. Men når vi snakker om nogle ting, for eksempel royalty, jeg synes også, vi er enige om, at vi skal få så meget som muligt af de råstoffer, vi tager ud af landet. Men om det hedder royalty eller noget andet afgift, synes jeg, at vi bliver enige om, at vi skal tjene på vores råstoffer. Om den hedder handske eller vante, bare den giver varme, så er det godt nok. Tak skal I have. Og så er det Siumuts tur. Værsgo til jer. Ja, tak. Ja, på vegne af Siumut og i demokratiets navn stiller vi op, friske og hengivende med nye kræfter og inviterer til samarbejde. Et stærkt ressourcerigt samfund er kendetegnet for et stolt samfund. Det centrale mål for Siumut er at skabe et samfund, der har økonomisk gavn af landets ressourcer. Det være sig fisk, dyr, landbrug, turisme og ikke mindst indtægterne fra de ikke levende ressourcer. Og det skal være det centrale i vores videre bestræbelser for at udvikle vores samfund. Det vigtigste mål er at skabe en mere ensartet udvikling i Grønland med mennesket i centrum. Derfor rækker vi vores hænder ud til et bredt samarbejde med befolkningen, virksomheder, instanserne, kommunerne og ikke mindst med alle partierne. Og godt valg alle sammen. Tak til Siumut, og så er det Adasuts tur. Værsgo. Tak. Giv en Grønlands chance. Adasut går valg på at få skabt flere arbejdspladser. Hvordan gør man det? Man giver iværksættere større chance for at starte virksomhed. Og det synes vi, at vi skal blive meget, meget bedre til her i Grønland.
Vi råber alle sammen om arbejdspladser. De sidste 4 år, der er der blevet alt for mange, der er blevet arbejdsløse. Dem skal vi pligt til at hjælpe. Der er flyttet 454 her fra kommunen de sidste 4 år. Hvor de bliver af, de er selvfølgelig flyttet, hvor der er nemmest at søge arbejde. Det er et problem for et samfund, når tingene flytter så meget på en gang. Vi arbejder for, at tingene skal ikke centreres, men spredes ud til kysten, hvor der kommer arbejde. Kystnær fiskeri skal vi også gøre noget ved. Vi ønsker alle et godt valg. Tak til Ala Sut. Og så er det Demokraternes tur. Værsgo. Jo, tak. Fra Demokraternes side vil jeg gerne sige tak for mange gode spørgsmål her i aften. Og det glæder os, at alle spørgsmål falder inden for de kategorier og de emner, som vi har valgt i vores partiprogram. Netop velfærd, vækst, uddannelse og identitet. Det viser, at der er meget god tråd mellem det, I ønsker, der bliver sat fokus på, og det, vi går til valg på. Vi er nået dertil, hvor beslutninger skal tages. Der har været lavet mange undersøgelser, nedsat mange kommissioner. Nu skal vi træffe beslutninger, og det har Demokraterne vist i 4 år, at det er vi gode til, og det er vi modige nok til at gøre, uanset den kritik, vi møder. Vi gav en masse løfter i sidste valgkamp. Vi har indfriet dem alle sammen, og det har vi tænkt os at gøre igen. Og den gode ånd, der har været i panelet i dag, håber jeg fortsætter efter valget, sådan så at når vi tager emner op i Inatsisartut, at det ikke altid ender i konfrontation, men at det ender i dialog og et ønske om at nå de bedste løsninger på samfundets vegne. Godt valg. Tak til Demokraterne. Så vil jeg fortælle, inden vi siger helt farvel herfra, at fordi vi har fået så mange rigtig gode spørgsmål på specielt Facebook, og vi ikke når dem alle sammen, så har vi fundet ud af, at vi laver en ekstra debat på onsdag i Lemafik i Nuuk, hvor vi vil tage fat på alle de Facebook-spørgsmål, vi ikke har fået tid til at behandle endnu. Så skriv ind med flere spørgsmål til os. På onsdag får vi et helt program, der kun handler om de spørgsmål. Men ellers så vil jeg sige tak til publikum, tak til kandidaterne, tak for i aften. Vi ses på onsdag. Tak for nu.